Majestät. Ja, vil på egnes og vegnes og fru Josefa gerne have lov til at byde dem et rigtig historisk og nifoldigt på den her... ja, hvad jeg ville sige. Jeg er ikke taler. Jeg vil bare sige grüß Gott og rigtig hjertelig velkommen. Gud bevare kejseren. Tak. Mange tak. Deres Majestæt, der er sket en misforståelse. De skal ikke bo her, det kan ikke lade sig gøre. Vi kører et andet sted hen. Lige meget hvor. Tak. Mange tak.